Da har jeg fått et, skal vi si, digitalt besøk av Klaus Jepsen, som teknisk ansvarlig for Unit 4. En plattform som vi skal bruke litt tid på å diskutere i dette lille intervjuet. Jeg hadde bare lyst til å starte med å si at Unit 4 har jo en lang historie i det norske markedet, og ble jo først lansert som det velkjente Agresso-produktet på 90-tallet. Så dette er jo i utgangspunktet et ur-norsk produkt før det ble kjøpt opp av Unit 4 på 2000-tallet. Så det er en interessant historie dette konseptet har i det norske markedet. Det jeg hadde lyst til å starte med, Klaus, det er å prøve å definere særtrekkene ved Unit 4, og som dermed også bestemmer hvilke type markeder det er som er interessant for Unit 4 å henvende seg til. Kan du si litt kort om særtrekkene og bransjene? Jamen, altså, hej Bo, tak fordi du vil have mig med her, det er jeg glad for. Altså det, som vi fokuserer på, det er det, som hvis du kigger i vores tagline, så siger vi en business for people. Så vi fokuserer fra et ERP-perspektiv, så fokuserer vi på for kunder, som er meget, hvor der er et menneskeligt aspekt til deres aktie, eller et service-aspekt til det. Det er ikke ERP for manufacturing eller produktion. Vi har ikke nogen MRP i vores system. Så det er alt omkring projekthåndtering, projektstyring, og så den side af det, hvor vi går ind og tænker på, altså hvor mennesker er involveret. Så vores primære områder, det er jo det er offentlige kunder, der hvor vi er meget store. Og så har vi services, altså det vi kalder professional service organization, PSO, højere uddannelse, og så not for profit er vores core vertikaler. Så det er alt, der ikke har med produktion at gøre. Der er vi ikke inde. Og til disse markedene, så går dere via nogen vigtige partnere. Ja. Dere sælger både denne platformen selv, og dere sælger via partnere. Når du snakker om platformen, så er det sådan en ERP-platformen, ERP-løsning også, ja. Ja, men det er, ja, de sælger platformen, og så for eksempel i Norge har vi Tito Every, som er en af vores store partnere, som egentlig forestår mig, at det er offentlig salg i Norge. Og vi har også Arribatech, som er en ny partner, der er kommet ombord her, som har dækker forskellige områder. De er også sådan, de er måske mere inde i construction eller inde i bygge og så videre. Men vi sælger det hele gennem både software, platform selv, implementationsservices, og de kan så også gå ind og lave tilpasninger på kundens foranledning. Bra. Og vi må vel også nævne Deloitte? Ja, så Deloitte. Undskyld. Ja, Deloitte selvfølgelig. I og med at dette produkt Unit 4 ble født on-premise, så har det vært på en lang reise, også en teknisk reise, for å kunne levere som en skytjeneste. Og jeg tror det er veldig viktig at vi snakker litt om hvilken modell dere har valgt, og hvordan dere har klart å komme dit dere er i dag, nemlig til en multitenant skytjeneste. Ja, det har jo været lidt en rejse, vi har været på der. Vi startede reelt set for 5 år siden, 5-6 år siden med og på den her journey eller rejse, som i dag har ledt os til at have et fuldt multitenant ERP-løsning i skyen. Det vi startede med at udvikle, det var en ny platform, og du har sikkert hørt den refereret, The People Platform. Som var de første elementer af at flytte vores ERP ved at tilbyde en fuld multitenant set af services, der kunne bruges til forskellige interessante opgaver, som vi så som fremtiden. For eksempel Wanda, vores digitale assistent, er en del af People Platform, og hele vores nye integrationsstrategi samt extensionstrategi kommer ud af People Platform. Så efterfølgende har vi så opløftet
hele ERP til løsningen og flytte den over på People platform, så det nu er en det rent faktisk er en fuldblåen multitenant løsning der kører i kører i Azure. Ja, der nevner du noe veldig viktig, fordi Unit 4 har da et partnerskap med Microsoft Azure. Ja. Og det er der dere har lagt applikasjonen. Og nå er det jo slik med Microsoft Azure at de tilbyr jo mer enn bare datakraft. De tilbyr også en del interessante underliggende PaaS-tjenester. Og mitt spørsmål er i hvilken grad dere har klart å utnytte en del av dette tjenestelaget. Ja, men vi har udnyttet det til en vis grad. For eksempel hele vores nye fundamentet for hele vores nye arkitektur under ERP, det er det man kalder løs koblet handlings eller loosely koblet event arkitektur. Og der bruger vi Azure Service Bus som en key mekanisme. Vi har også vores nye Smart Automation Services, som er vores machine learning kapabiliteter som platform. Vi bruger både internt og vi også tilbyder eksternt, der bruger vi noget, der hedder Azure Functions, som en del af den engine. Og så lægger vi os meget tæt op fra et sikkerhedsmæssigt, der bruger vi jo så selvfølgelig Azure AD, som den primære. Så vi forsøger i den grad, og så er der jo hele den underliggende, så er der runtime environment med app services og så videre, der gør det enormt og skalere bare autoscale og så videre, som er fantastisk nemt at have med at gøre, når man har en multitenant løsning. Det har vi jo selvfølgelig også brugt, så det har vi jo heller ikke nødt til selv at spekulere på. Så vi har bestemt en fordel af at bruge Azure, helt klart. Det har vores kunder også. Kan vi sige det så stærkt, at i 2020 så er det slik at den mest vanlige leveransemodellen, det kunden etterspør, er denne skybaserte multitenant-løsningen, og at det bare er unntaksvis at man velger en on-premise-løsning. Selv om dere kan levere det. Jamen, det er reelt set, det er en helt klar trend, du ser i markedet. Det er ikke bare os, der ser den. Det er også, hvis du tager nogle af de store analysefirmaer, så man regnede egentlig med, at i 2021 havde man vurderet, at 75% ville være skyleverance af enterprise software, og det er nu 95% det også. Og vi kan se den samme trend. Det er der, verden går hen. Og hele den COVID-19-krise, vi har været igennem, den har simpelthen blot accelereret den her udvikling. Der var kommet på et eller andet tidspunkt alligevel, det er jeg overbevist om. Men det her, det har bare speedet det hele op. Men det er jo rigtigt. Ja. For det er jo veldig riktig å si at det dere leverer til markedet, det kommer først til den skybaserte løsningen, altså ja. People Platform. Der er jo flere forskellige ting i værk her. Det er jo helt klart, at når du har en multitenant cloud-based skybaseret løsning, nu må jeg hellere bruge det norske ord her, skybaseret løsning, så kan du jo rulle ud, hvor alle kunderne kører på den samme, og så via vores nye arkitektur, vi har ligesom taget alle de tilretninger, som der var kundespecifikke, og så flyttet dem ud af selve ERP-systemet, og så ud udenfor, så har vi mulighed for at køre releases ud meget, meget hurtigere. Og det betyder jo egentlig, at du vil have et meget sådan det, man kalder, vi kalder det release train, du vil have et hurtigere tog, du vil ligesom have et hurtigt tog på skyløsningen. Men hvis du går on-premise, så er det jo typisk sådan, at kunderne bliver sådan en lille smule trætte, hvis du kommer ud med opdateringer hver halvår eller hver kvartal. Det fungerer ikke så godt. Årligt er måske det hot top, du kan gøre. Og det betyder jo reelt set, at de ting, du finder i skyløsningen, de vil altid være op, måske op til 9 måneder bagefter det, du får i din on-premise version, fordi den kommer kun en gang om året også. Så du kan sige, at det her det er ekspresstoget, og det her det er lokaltoget. Sådan vil det være. det er en god måte at beskrive det på Klaus. Ja. Det er jo faktisk nogen år siden jeg første gang blev præsenteret for den digitale assistenten Wanda på et af mine seminarer på ERP-siden.
Kan du si litt om hvordan markedet har mottatt Wanda, og hvor langt dere har kommet i å gi Wanda et innhold? Ja, men Wanda, det kan jeg godt. Wanda har masser av innhold. Der er ikke noe galt innhold i Wanda. Vi har stort sett, i dag der har vi de mest almindelige self-service cases, hvor folk normalt skulle logge inn og så bruge deres browser. Det kan du nu gøre via Wanda. Det mere interessante spørgsmål her, det er, okay, er kunderne sådan klar til at bruge de her services? Er de klar til at flytte sig derhen? Jeg tror, Wanda eller Conversational User Experience, det er helt klart den retning, det vil gå. Det er der ingen tvivl om. Men jeg tror, vi har måske været lidt hurtigt, lidt for tidligt ude med den her teknologi. Og det er lidt, jeg tror stadigvæk, der er lidt, og du, der er jo altid, du ved, du har den der op, der er altid til, der er altid early adopters osv. Vi er nok ved at være der nu, hvor de begynder, de early adopter kommer ind og begynder at tage det. Det har også været en lille smule udfordrende. Tænk på, tidligere var vi sådan, havde vi en anden arkitektur, der gjorde, at vi skulle ligesom have en masse baglandske kompatibilitet. Det betyder, at mange kunder skulle flyttes op på en senere release, og det skulle struktureres, så det heller ikke været sådan helt smertefrit for kunderne egentlig at få det op at køre. Og det er også en af de ting, der er lettere med, hvis du har ren sky-software, at du har ikke, det hele det er ligesom klar og integreret, du behøver ikke spekulere over det. Jeg tror i dag, vi har 16 kunder, der har Wanda i dag. Det er bedre end 0, men det kunne også, men det er ikke så godt som 500, skal vi sige det på den måde. Men jeg tror, det kommer. Når vi titter på Unit 4 og fremtiden i det norske markedet, hva er det kundene kan se frem til når det gjelder utvikling og roadmap og innhold i tiden som kommer? Jamen altså, det vi kan se frem til, det er jo, at vi vil komme med øget automatisering af i dag manuelle processer. Vi kigger meget på, hvordan du kan totalt automatisere nogle af de processer, hvor vi stadigvæk i dag kræver, at der sidder at, hvor det er nødvendigt at have folk. For det er jo sådan, at hvis du kigger på det ERP-system, og det kan være hvilken fald det ERP-system, så mange af de arbejdsflytterprocesser, der er i systemet, de er jo baseret om, at der er ikke nogen automatik til at registrere fakturer, og der er ikke nogen automatik til at fange. Der er masser af data entry systemer. Og reelt set, nu snakker vi 2020 og 2021, der er jo meget af det, der er automatiseret i dag. Du får det ting elektronisk, rent faktisk. Du kan jo ikke, i dag, hvis du er i den offentlige sektor som leverandør, så kan du jo ikke, du kan jo ikke sende papir fakturer mere, vel? Der er jo nogle standarder, ikke også? Så, men der er stadigvæk et teknisk udfordring i nogle af de her automatiseringer, i og med, at du ikke altid du kan få al den information, du skal bruge, for ligesom at køre ned, nu er det ERP og Financial, ned i en general ledger. Så vi arbejder meget med dem, og der kommer vi ud her slut på året med nogle nye automatiseringer, der rent faktisk tager nogle af de tidligere manuelle processer, og så bliver de totalt automatiseret. Det vil man se mere af. Du vil se mere af, at vi fokuserer meget på at flytte funktionaliteten fra selve ERP, som du ved, når du logger ind, så har du den her kæmpe store applikation, simpelthen flytte det ud og bringe det tættere på de værktøjer og brugerne, de bruger. Så vi arbejder meget hen imod at have Teams, Slack og Zoom-integration, hvor du sådan set har de mest almindelige funktioner som apps inde i de her applikationer, således det, at den almindelige bruger behøver egentlig aldrig nogensinde logge ind til et ERP-system mere. Og så tror vi også på meget stærkere, så vil der også være meget mere fokus på Wanda, sådan at vi flytter os ind i en retning, hvor der vil være mere automatiserede processer, der kommer ud i år. Og så, hvis du kigger på roadmappen, så er der også mere, hvor vi kigger på, jamen i stedet for at have ERP-applikationen som den her store app, så får du en hel masse små, det vi kalder sådan focused apps, som ligesom fokuserer på specielle forretningsgange. Så vi bryder, ligesom vi har brudt arkitekturen op, monolitten op bagved, så er det næste generation, det er at bryde brugeroplevelsen op i mindre enheder. Så
Så det du sier egentlig at ERP-systemet i fremtiden blir en form for underliggende maskin som man ikke har et direkte forhold til, men som man forholder seg til via andre, med det allmenne generelle verktøy. Ja, præcis. Nå det jo slik da at, hvis jeg har forstått det rett, at Unit 4 kommer med to releaser per år. Det riktig? Det riktig, ja. Jeg veldig opptatt av hvordan rutinene rundt lanseringen av disse releasene, og hvordan man klarer å minimalisere belastningen for kunden i en slik oppdatering. Ja, men så lad os gå tilbage til den. Det er rigtigt nok, vi kommer med to releases, men det har jo vist sig, det viser, at det er lidt en udfordring for kunderne at tage to releases om året. Så det, der sker, det er, det var det, som jeg sagde før, ikke? Det er nu, når vi lancerer den næste generation af vores skybaserede, så den vil kunne komme jo i oftere releases, fordi at nogle af de ting, vi laver om, det er blandt andet den måde, du laver tilretninger på. I dag, hvis du laver tilretninger, så ligger de lægger sig inde i selve applikationens, inde i koden. Og det betyder jo, at du har jo, når du laver de her tilretninger, så har du mulighed for at gøre hvad som helst. Du kører jo sådan set som en del af applikationen. Og det gør det meget kompliceret at opdatere, fordi du skal teste, og der er tusindvis af ting, der kan gå galt, og det kan jo. Ikke. Jo. Men i og med, at du trækker det ud og lægger det udenfor, så, og du har en mere løs protokol, jamen så kan du opdatere selve koden uafhængig af de her tilretninger. Ikke? Og det betyder så, at for de kunder, der er der, de har så ekspresstoget. Lokaltoget, det sætter vi hastigheden ned på. Så i stedet for to, så er der kun en om året. Og det er for ligesom at give lidt mere tid til, at du kunderne rent faktisk kan gå igennem alle deres tilretninger, kan gå igennem alle deres testning og køre det ud, inden vi når. Der er jo altså nogle kunder, der bruger længere tid på at teste, end vi gør på at release en ny version. Ikke? Så der skal ligesom være en sammenhæng mellem de to ting. Så det er egentlig det, der kommer til at ske der, det er, at vi vil sætte hastigheden ned her, og så sætte hastigheden op her. Så det kan for ekspresstoget i fremtiden, så kan det komme flere releaser end to per år, kanskje? Det kan det, ja. Det kan det godt. Men vi er jo også nødt til at prøve. Altså når vi nu begynder, nu kan vi jo se, at vi vil gerne køre flere releases ud, men vi skal også være opmærksom på, at der er stadigvæk nogle kunder, der gerne lige vil teste tingene, inden de slipper det fri. Så altså der er jo noget, det er jo det ERP-system, det er jo kritisk for kundernes drift, ikke også? Så der er en masse CFO'er, der bliver lidt smule nervøs, hvis du kommer og siger, nu opdaterer vi i morgen. Nå, men du behøver ikke teste, det tror jeg. Altså der er også noget, man skal også vende sig til den her tanke, så. Ja, vi vil godt køre hurtigere, men jeg tror, at til at starte med, så kører vi med to her og en herover. Netop. Nå det slik at Unit 4 har jo opp gjennom årene gjort en del oppkjøp, og jeg har jo merket meg at et av de siste oppkjøpene er Intuu, som er en talent manager løsning. Kan du si litt om hvordan den løsningen vil falle inn i folden, og hvordan den vil berike Unit 4-konseptet? Jamen altså det der kommer til at ske i forbindelse med hele den her forandring, vi snakker om her, og annoncering og så videre, der vil talent være en integreret del i ERP. I dag der sælger vi det. I dag er det solgt som en sådan en best of breed add-on, som du køber ved siden af. Men i fremtiden der er det integreret ind i ERP. Det betyder, at du kan ikke se, det vil fremstå som et helt normalt ERP-modul og en del af standardløsningen. Og det er egentlig vores filosofi. Vi har ændret lidt, der, fordi vi siger, at disse her ting, de skal ind og være en del af vores ERP-løsning. Det har været lidt sådan, hvis du kigger på det som rent arkitektonisk, ikke, så kan det være lidt svært, hvis du har on-premise og cloud, og nogle kunder kan give det ene, og kan give det andet, og så har du noget kørende herover, og du har noget kørende hernede, og så bliver det helt lidt kompliceret inde i midten at få til at virke. Men når du har cloud only, og det hele det er en version, så er det også meget nemmere ligesom at tage og lægge talent Intuu ind, som egentlig er en anden type applikation, og så lægge den ind i ERP, fordi kunderne kan jo ikke se, altså integrationsproblemet er jo ikke deres, det er jo ligesom vores, ikke?
Så, og det samme med Financial Planning and Analysis, FP&A, det bliver også en integreret del. Det er en del af, en naturlig del af ERP, så kunderne vil ikke kunne se det, de vil ikke betragte det som et andet stykke software. Og det er egentlig vejen fremad, det er, at alt hvad vi gør, det skal ligesom passe ind i en ERP-tankegang. Og det beriger ERP. Hvis vi skal snakke lidt grann om kontraktsmodeller og prismodeller, kan du sige lidt om hvad som er prisdrivende, når en kunde vælger Unit 4, og hvordan kontraktene sættes op med hensyn til varighed og den type problemstilling? Vi kører stadigvæk med en brugerbaseret licenstype. Og du har vi kører 3-årige kontrakter, subscription kontrakt. Ja, det er slik jeg har forstått også. Ja. Så det er lidt sådan en helt gængs standard SaaS kontrakt vi kører. Det er ikke lige det område jeg er stærkest på. Det skulle jeg nok have tjekket før. Nej, men hvis jeg har forstått det rett, så er det slik at man, som du siger, det er 3-årskontrakter, man køber sig ind i funktionsområder, og man lægger på brukere. Ja, præcis. Og det er ingen transaktionsprising? Ikke på nuværende, nej. Nej. Og dette er veldig interessante ting, fordi etterhvert som en løsning bliver mere og mere automatisert rundt processer, så bliver det ofte færre brukere. Lad mig sige, jeg har en filosofisk betragtning på det her spørgsmål, og det er, jeg tror, at og jeg tror ikke, det er ikke noget så meget med os at gøre som markedet generelt, men jeg tror, man skal vende sig til en transaktionsbaseret prismodel i fremtiden. Ja, det tror jeg nok også, du har ret i, at det kommer til at udvikle sig i den retning. Ja, fordi som du selv siger, ikke, som du selv siger det jo selv, ikke, øget automatisering, hvor du, hvad er en bruger lige pludselig? Netop. Og der er jo stadigvæk nogle omkostninger, der er stadigvæk noget værdi, der skabes. Netop. Så jeg tror, vi skal berede os på, at der kommer nogle forandringer i den ende. Vi må nærme os en afslutning. Jeg er veldig spændt på at følge Unit 4 i årene som kommer. Det er åpenbart at Unit 4 har nogle særtrekk som gør det svært interessant for specielle brancher, hvor dere har en lang tradition for at levere tung software. Så jeg må sige, jeg ser frem til årene som kommer, og jeg håber vi kan få en god prat også om et år kanskje, og se hvordan status er på det tidspunktet. Det vil jeg glæde. Du skal ha stort takk for at du stilte opp, Klaus. Og tak for at dere er med på ERP 2020 online. Selv tak, Bo. Tak for at du havde mig med. Jeg ser frem til næste år. Tusind tak. Ha det bra. Ha det bra.